Kender du det, når du ikke har studierabat? Hvad nu, hvis du havde studierabat? Det må du kunne gøre hurtigere. Tak. Stem på os, og vi vil indføre studierabat til dig, så du kan leve i sus og dus. Og nu til lidt fakta. Tag nu for eksempel USA. De har 10-15% studierabat, og ifølge vores undersøgelser vil det altså sige, at de er 10-15% gladere. Til gengæld må de jo så ikke gong i toeren, men de må heller ikke drikke alkohol. Men Frederik, hvor kommer pengene fra? Det ved jeg sgu ikke. Okay. Fuck yeah. Cruising through the streets, big boys gotta get it clean. I don't even care. Bandana pushing up my hair, rolling on the ground like a big balloon. Shooting up the town, gonna make some room. Taking out the trash. For a better day.